Ja, velkommen til endnu et foredrag om myterne og deres betydning. Foredragsserien blev jo påbegyndt allerede i januar 2020, men på grund af coronarestriktioner og nedlukninger, ja, så er vi stadig kun nået midtvejs. Vi har hørt foredrag af Hans-Jørgen Lundager Jensen og Mikkel Christoffersen, og for en måned siden havde vi så et online foredrag med Lars Sandbæk. I dag kan vi byde velkommen til overrabiner Yair Melchior, som vil fortælle om rabbinernes fortolkninger af myter og fortællinger i 1. Mosebog. Fortællingerne i 1. Mosebog har vi jo til fælles kristne og jøder, men der er alligevel en forskellig og særegen fortolkningstradition i de to religioner. Og jeg har glædet mig meget til, at vi skulle høre om den særlige fortolkningstradition, som er blevet udviklet op igennem jødedommens historie. Og med eksempler selvfølgelig fra fortællingerne. Jeg vil sige, have gerne en bibel ved jeres side, så det er muligt lige at slå op, hvis der er nogle henvisninger. Og jeg vil sige, det er også muligt under foredraget, og i en lille pause, som kommer efter foredraget, at skrive spørgsmål til Yair Melchior. Og dem kan man skrive til en mail, nemlig susanne@domkirken.dk. Velkommen. Mange tak for den meget specielt sted, lejlighed at være og stå. Jeg er meget glad for at komme. Det er ikke første gang, jeg har besøgt det sted, og det er godt at have god forbindelse, os naboer. Og især når vi har også virkelig så meget til fælles, inklusive vores samme bog, som vi skal nu tale om. Vi har en jødisk tradition om, at når vi studerer Torah, når vi studerer vores hellige lærer, hvis det er en særlig anledning, så kan vi godt bringe det ind. Og jeg er lige kommet fra, vi har lagt en krans til en minested for Hirsch Schneider, som var en jødisk aktiv i brigaden. Og han døde i dag i 6. maj efter de kom tilbage. Der var 3, som blev skudt af nazister den efter, og det er sådan en mine, vi holder hver år, og jeg er lige kommet derfra, så jeg vil dedikere denne læring i dag til hans sjæl og til det er for ham. Jeg har det meget vanskeligt med at tælle om myter i Toren, fordi selvfølgelig er vores historie ikke myter, de er ren sandhed. Det er når jeg siger det med en smil, jeg håber, I kan godt se det også gennem kameraet. Men først og fremmest vil jeg gå til nogle kredse, ligesom nogle kristne kredse, også nogle jødiske kredse, vil det være nogen, som insisterer på, at man er nødt til at forstå alt bogstaveligt, ligesom det står. Og jeg vil argumentere for, at den læsning at forstå tingene ligesom de står, er noget, som går i modsætning ikke kun til teksten, men i modsætning til jødedom. En jøde, som vi læser historien og siger, det er præcis nøjagtigt sådan, som det stod, vil gå imod den rabbinske tradition og læsning. Det er, fordi jeg har med mig nogle bøger, som er meget relevante. Jeg ved ikke, hvis jeg åbner dem alle, men jeg vil gerne introducere til konceptet, sådan før vi dukker ned i nogle historier og nogle eksempler. Jeg bragte en første Mosebog med en dansk oversættelse, som er lavet min farfar, den tidligere overrabiner, Bent Melchior. Og så har jeg ved siden af her et bog, som hedder Midrash Rabba. I vil ikke kunne læse det, ikke kun på det der på hebraisk, men der virkelig står små bogstaver. Men Midrash er en samling af fortællinger. Det er en samling af virkelig mange fortolkninger og fortællinger, som kom i de første århundrede, sådan mellem 0 og 500-600, så en meget lang periode. Og de fortællinger er nogen, som modsiger hinanden. Du kan se, at det begynder med et vers fra Toraen,
Og så kommer en rabbiner og siger en ting, og så kommer det næste rabbiner og siger noget andet. Og de fortæller om, hvad er det, som skete i teksten. Og de historier, de passer ikke med hinanden. Så hvis man ønsker at finde den rigtige historie, er det teoretisk ikke noget overhovedet, vi kan gøre med den bog, fordi så skal vi enten vælge, hvilken den rigtige, og hvilken er forkert. Og så betyder det, at jeg argumenterer for, at nogle af rabbinerne tog fejl. Hvordan kan jeg sige det som en rabbiner 2000 år siden? Jeg står jo på skulder nogle kæmpe, som har meget større viden og forståelse end det, som jeg kommer nogensinde til at have. Hvordan kan jeg, den lille, komme og sige, at den ene er ret, og den anden er ikke ret? Så men den tradition, den læsning, mange af de historier, vi kender, også historier, som findes i en kristen fortælling af Bibelen, så, hvor nogle gange man åbner Bibelen og siger, men hvor står der faktisk det der med Moses og den lille gide, eller forskellige historier, som når man åbner i teksten, så finder man den ikke. Men de findes her, i Midrash. Så nogle fortællinger, som kom ved siden af, som en, ikke erstatning, men som tilføjelser af forskellige art. Udover det, har vi den bog med her. Den som hedder Torah Traim. Og det er en samling af rigtig mange bøger. Den er sådan, jeg håber, I kan se det i kameraet. Jeg er ikke sikker på, hvis man kan zoome ind, eller kan man det? Jeg kan komme tæt på kameraet, hvis I ikke. Her, jeg kan gøre det på den måde. Måske er det nemmere. Så kan man se, at man har teksten. Den oprindelige tekst, det er kun nogle sætninger. Og så kommer rigtig mange stykker. Her har vi en, som hedder Razak, Rav Saadia Gaon, Ramban, Chizkuni. Rigtig mange. Hver en af dem var oprindeligt en bog af sig selv. Det var en, som skrev sin kommentar til Toraen. Den blev skrevet som en separat bog. Og senere hen kom først en samling, som hed Mikraot Gdolot, hvor nogen sagde, jeg vil gerne udgive noget, som kan være til nytte til alle dem, som vil gerne studere Torah. Så i stedet for, at de skal åbne 15 forskellige bøger, så samler jeg et sted alt det, som de ser om den samme vers. Så når jeg åbner her dette vers, og vil gerne se de forskellige fortolkninger, så kommer de et sted, jeg kan samles se alle, og mange gange diskuterer de med hinanden. De er uenige. Så man taler om en jødisk læsning af teksten, så findes det ikke en jødisk læsning af teksten. Der findes mange jødiske læsninger af teksten. Vi har ikke én rigtig autoriseret tradition. Hvis der er en klar forskel mellem den danske folkekirken og den jødiske tradition, det er det med autoriseret. Danskerne har en, som kan autorisere en tekst, en oversættelse osv. I jødedom, det er kaos. Det er anarki. Der er ikke nogen, som autoriserer noget som helst. I bund og grund, dem som autoriserer, det er folket. Hvis de lytter til den rabbiner og siger det, følger det, han siger, så har de valgt denne retning og denne fortolkning. Men så snart den rabbiner er de ikke længere glade med det, de siger, han siger, så ryger han, og så kommer en anden i stedet for, som passer bedre til det, som folket tror og siger. Rabbinernes opgave er konstant være relevant og sige noget, som vil både udfordre, men samtidig ikke være for langt væk fra der, hvor menigheden er. Så vi har ikke, hvis jeg kan samle på det, så har vi ikke en rigtig læsning, men man har en bredt retninger og måder at kigge på teksten. Og jeg vil gerne gå lidt dybere sådan i nogle bestemte tekster, og jeg synes, at i den sammenhæng, når vi taler om myter i Toraen, i Bibelen, når jeg siger Bibelen, mener jeg det, I kalder den gamle testamente, men selvfølgelig er det ikke den gamle, fordi vi tror ikke på, at det findes en ny en, så den er ikke den gamle, den er stadig den eneste, vi har, og vi kalder det heller ikke testamente. Testamente er noget, som hører til specifikke historier, men pagt, og det er i nogle historier, men ikke som en bog, som en samling til Bibelen, som vi kalder Tanakh, ifølge de dele, som findes i
i Bibelen, som vi læser den. Det er faktisk en af mine store udfordringer, når jeg åbner en dansk Bibel, fordi jeg kan ikke finde bøgerne, fordi det er en helt anden rækkefølge, og det er meget, meget kompliceret for mig, når jeg åbner en dansk Bibel, og det er en af de årsager til, at jeg er midt i at lave en ny oversættelse til Bibelen, af Bibelen på dansk. Jeg håber, I kan også have noget gavn af det en dag, hvis det er relevant. Men det tager vi en anden gang, når den er klar om nogle år. En af de mest spændende ting i første Mosebog, at ordet myter passer rigtig dårligt til første Mosebog. Fordi hvis vi starter fra starten, den første kapitel er første Mosebog, Bereshit, skabelsesberetning. Noget, som skulle være den mest spændende læsning, som overhovedet findes. Når vi går til gamle myter, nu kan jeg er ikke ekspert i det skandinaviske myter, men når man taler om det, både old græsk mytologier og især i Mesopotamien, og Mesopotamien er meget relevant, fordi det er de ting, som kom før Toraen. Så det er blandt andet noget af det, som Toraen diskuterede med, er de historier, som findes der. Historien om skabelsen var helt fantastisk. Kamp mellem guder og giganter og forskellige. Og når vi kommer til Toraen, er det noget af det mest kedelige tekst, som nogensinde blev skrevet. I starten, da Gud skabte himlen og jord, jorden var, man har det der tov og vov, som ingen virkelig forstår, det der øde og tom, men ingen beskrivelse. Hvor er detaljerne? Hollywood kan ikke lave en film af skabelsesberetning, for det er bare kedeligt. Det ville være en meget, meget, meget lang, selv National Geographic kan ikke lave en film af det. For det er sådan en beskrivelse i starten, var der lys og mørke. Og så kom vandet lidt til siden, og så kom jorden ud, og så kommer træer, og så kommer og så kommer stjerne og sol, og så kommer fisk og fugle, og så kommer dyr, og så kommer mennesket, og så kommer Shabbat. Hvor er myten? Hvad står der her? Nogen vil argumentere for, at det hører meget mere til en videnskabelig ting om, hvordan verden blev skabt. Jamen, i starten var det en Big Bang, som er ret spændende, men vi ved ikke noget som virkelig om Big Bang, altså om hvordan det var. Og så udviklede planeter i flere milliarder af år, og jorden, og så langsomt kom nogle, først nogle livende væsener, som udviklede det. Det er stort set den samme beskrivelse. En meget, meget kedelig evolution, hvor det bliver mere og mere avanceret. Og jeg vil argumentere for, at det er præcis det, som Toren prøver at gøre. Den prøver at være kedelig. Toren her går direkte i modsætning til opfattelsen, at det skal findes nogle utrolige myter. Det er præcis det, som Toren modsiger. Så siger man, det er bare en skabelse. Bare. Det er ikke, fordi det er nemt, at jeg har ikke prøvet at skabe. Man kan argumentere for, at børn er en slags skabelse, men selv det, tror jeg, har mere end en naturlig fænomen. Det er på mange måder på at Toren at sige, at det er bare en skabelse. Gud har sagt, og så bliver det. Det er kedeligt. Det er ikke noget spænding. Det er ikke noget konflikt. I hver historie, når vi taler om myter, er det altid en konflikt. Man skal have en skurk, man skal have en god, eller to skurk, eller to god, men det skal være en kamp og en konflikt. Her er det ikke en konflikt. Det er præcis det, man mangler, som findes i alle andre myter. Skabelsen var ikke en konflikt. Det var en plan. Og jeg tror, i sig selv ligger her nogen en meget dyb aspekt, som vi skal lære til os. Så kampen imod myterne er måske en del af det, som Toraen beskriver. Selv når vi kommer til store myter,
som senere hen i med det med, man kalder syndfloden og Mabul. Det er sådan, det pressen kan rette mig, hvis mit dansk er. Det er syndfloden, man plejer at kalde det. Godt, godt. Jeg er ikke ekspert. Jeg flyttede her for 7-8 år siden, men jeg har ikke lært det på dansk. Jeg har lært det på hebraisk, så jeg skal lige vende mig til det rigtige begreb. Ja. Præcis, det ligger... Jeg vil sige, det ord, som jeg vil bruge for eksempel til det, vil være oversvømmelsen. Fordi Mabul er meget teknisk. Det er ikke en... selvfølgelig ligger der noget dømmende ind i teksten med hele historien, men selv ordet og begivenheden er på mange måder sådan meget, meget, meget naturligt. Selvom det er noget klassisk mytisk, og det som myter er bygget af, så har vi ikke nogen... Vi har ikke nogen væsener, som ikke findes i verden. Vi har ikke sådan nogle... Jeg ved ikke, hvilken slags vi kan tænke, men sådan mytisk levende væsener, som forsvandt, som findes igen i alle andre myter, så findes der nogle dyr, som ikke eksisterer. Der er noget, som findes i alle mytiske myter, alle de andre kulturer. Toren har ikke en levende væsen, som ikke eksisterer. Den eneste, som måske findes i alle Torens historier, som er en mytisk skabende, det er nogle kæmpe. Der er nogle gange, hvor man taler om kæmper. Rigtigt? Det er Anak. Det er rigtigt, det er det rigtige ord. Ja. Det findes både med en mærkelig historie med Bnei Elohim, Nephilim. Det findes nogle steder i Toren, hvor man henviser til nogle kæmper. Israeliterne, når de kigger ind i landet, så siger, at det findes nogle kæmper. Og jeg vil måske sige, at højt sandsynligt Toren vælger at sige og bringe den der myte om kæmpe, måske fordi der fandtes nogle kæmpe. Når alle var gennemsnit ret lav i en og halv meter eller noget sådan, en som var i min højde i Torens tid, var en kæmpe. Jeg er 91, i Danmark er det ikke en, det er højt, men ikke super højt. Det er almindelig højt. Men i Torens tid var sådan noget kæmpe, så vi ved godt, at naturligt er det muligt at være i den højde. Så højt sandsynligt fandtes det kæmpe i den tid, fordi de fleste mennesker var lavere, og så nogen, som var 30-40 cm højere, han var en kæmpe. Og det kender vi også til, det er, når vi ser nogen, som er virkelig høj, så føler vi den følelse. Så jeg vil argumentere for, at Toren ignorerer mytiske skæbne. De findes ikke. Miraklerne skal alle på en naturlig måde. Det er aldrig noget unaturligt, som kommer frem. Måske en af de bedste eksempler er fra den fejlbillede, vi alle har fra Exodus. Vi husker alle Moses, står foran havet med sin stav, hvor han rækker hånden mod vandet, og vandet åbner sig til to, så at israelitterne kommer igen. Men når vi åbner historien i Toren, så kan vi se, at det overhovedet ikke er sådan, det skete. Hvad er det, Toren fortæller os? Moses løfter stavet, rækker det hen mod havet, og lad os spørge præsten, hvad sker så? Så er der en åben vej, vi kan gå af. Nej, det er ikke en åben vej. Det sker ikke noget som helst. Der begynder at komme en blæst. Hele natten. Og kun om morgenen, så åbner havet i to. Men det var en naturlig blæst. Det er ikke sådan, at man rører, og så åbner det mirakuløst. Det skal komme en naturlig fænomen, som får begivenheden til at ske. Så det, som kommer, er blæst. Blæst er meget naturligt. Det er ikke noget, som er unaturligt. Blæst er naturligt. Og den blæst kommer hele natten, og kun da åbner havet i to. Og det kan man også spørge, hvad er det? Er det en hav, som bliver åbnet i to, eller er det sådan, de kom ud fra en anden retning, så det blev bare sådan en naturlig åbning? Det er en fænomen, som man kender forskellige steder, så det kan sagtens ske på en naturlig måde. Det mirakuløse er, at det er forbundet med, at Moses har løftet stedet, og det rigtige, skete i det rigtige sekund.
Men ideen er naturligt. Så troen generelt, også miraklerne, kommer på en et eller andet naturlig måde, især i Toraen. Når vi kommer senere ind til profeterne, så har man sådan lidt nogen, og i salmerne er det faktisk henvisning til alternativ fortællinger om skabelsen. Men det står ikke i Toraen. Salmerne kan godt tale om et eller andet mystiske skæbner, som Gud har kæmpet med. Men det, Toraen er helt tavs om sådan nogle fortællinger, de findes ikke i Toraen i de fem Mosebøger. Så det er sådan lidt, og jeg tænkte mig også at kigge på nogle andre af historierne. Og især en af mine yndlingshistorier, som er måske der, hvor vi har den største forskel mellem den kristen traditionelle læsning. Så jeg er ikke ekspert i den kristen, men så vidt som jeg er orienteret, den traditionelle kristenlæsning og den jødiske, nemlig historien om Edens have. Og I kan se allerede her, jeg kender ikke mange præster, som vil præsentere den historie og vil kalde det historien om Edens have. Sipogan er det, det er sådan, det hedder i det er sådan, de fleste jøder vil kalde det. Historien, som de fleste kristne vil præsentere som den arvesyndede, eller ret mig, hvis jeg tager fejl. Hvordan er det, man normalt kalder? Syndfald. Ja. Og den historie, jeg har brug for at kigge lidt ind i historien, når vi kigger på det. Fordi jeg synes, at det er ikke kun mig, jeg har lært fra forskellige rabbiner. Jeg skal ikke tro, at det er den klogeste, som kommer med denne budskab. Jeg har lært det fra nogen. Og det er meget vanskeligt at tale om en stor synd, når vi taler om den historie. Historie, som skulle være sådan den største myte og resultatet af, hvordan vi er som mennesker. Og hvorfor er det, jeg tvivler, at man kan kalde det syndfaldet, eller arvesynd, eller alt det der. Teoretisk er det meget nemt at sige, at det findes en synd, fordi selvfølgelig Gud har sagt, at man ikke må spise af træet, men så kom slangen, overbevist Chava, Eva, hvordan er det? Eva, ja, Chava, Eva, at spise af træet, hun giver også til Adam, og så selvfølgelig får de straf, slangen, Eva, Adam, så alt er klar, alt er nem. Her har vi en synd, og resultat med en straf. Men der er nogle enkelte ting, vi mangler ind i teksten, som gør til, at jeg vil argumentere for, at denne fortælling er, jeg vil ikke sige meget, meget overdrevet. I hvert fald fortællingen om syndet. Og årsagen til, at de siger det, er, at vi kender den bibelske Gud. Gud, som vi tror på i Bibelen, er en, lad os sige, mildt sagt, er ikke altid den kærligste Gud, som findes. Når kristendommen kan godt lide at sige, at Gud er næsten ens med kærlighed, er nødt til at sige, at det passer ikke 100% med historierne i hvert fald i det, I kalder det gamle testamente. Blandt andet fordi en af de ting, vi ser, Gud gør rigtig meget, det er, at han er vred. Gang på gang. Vred og nøjrandende. Og som teksten også kalder ham, elne kamot. En hævnfuld Gud, som skal... Vi kender den Gud. Vi kan se et gang på gang, når israelitterne synder, så er han vred eller ked af det. Også i 1. Mosebog. Når Gud ser mennesket, lige før Noras historie om oversvømmelsen, Gud går rundt, ser mennesket synder så meget, og han er ked af det. Det samme gang på gang, i løbet af hele den bibelske tekst, hver gang
når folk synder. Når folk gør det forkerte, som får Gud til at straffe dem, kan vi altid se Guds følelser. Han er vred. Han er ked af det. Han er forbavset. Et eller andet. Når vi læser historien her, det ligner lidt som om, at Gud leger. Rigtigt? Han går, for det står i kapitel 3, kapitel 3, vers 8, står det, at Adam, han skjulte sig for Gud. Og så i vers 9, så kaldte Herren Gud på Adam og sagde til ham, hvor er du? Det er jo en vittighed. I stedet for at det skulle stå, og Gud var hammerne vred på ilden flammede i hans næse, sådan som det står normalt, det er, jeg ved ikke, hvis det falder i oversættelsen, men det er altid i næsen. Det er derfor, vi bliver vred, ligesom i en kartons, sådan en tegneserie, hvor næsen bliver rød. Og det er sådan, Toren beskriver det. I stedet for at begynde en leg, en gemmeleg med Adam, hvor er du? Hvad? Er der et eller andet forkert, som er sket? Lad os sige på den måde, hvis de har syndet lige inden, så er det den eneste sted i hele Toraen, hvor Gud agerer på den måde. Med sådan lidt kynisk-agtigt. Så det er en mærkelig ting. Det er, at han ikke er vred. Men det kan godt være, at Gud har lov til ikke at være vred. Jeg kan ikke bestemme for Gud, hvordan Gud skal være. Det er ikke mig, så det er ikke en godt nok argument, men det er et argument. Men jeg tror, det er en bedre argument, og man har mange flere. Det er, at når det står begrundelsen til, at mennesket blev skabt, i anden kapitel, så står der, at jeg skal lige finde den rigtige sted. Ja, men det står flere steder, at han skulle komme for at tjene jorden, for at dyrke jorden. Og den tydeligste sted der i vers 18, det står, at i vers 16, Herren Gud, vers 15, Herren Gud tog mennesket og satte i Edens have, for at dyrke den og passe den. Le'ovda u'le'shomra, det er ordene, som teksten siger, le'ovda, at dyrke, og le'shomra, pas på den. Og det samme står også før, at der findes ingen menneske for at dyrke jorden, la'avod et adama. Så ordet avoda er en essentielt ord. Men når vi kommer til Edens have, Adam dyrker ikke noget jord, fordi alt kommer naturligt. Det er, han skal ikke passe på noget som helst, og han skal ikke dyrke noget som helst. Det eneste bud, han skal have, det er, at han må ikke spise af den bestemte træ. Og hvornår er det, at ordene at dyrke og vogte kommer? Når Adam bliver smidt ud af Edens have. Så står der, at i kapitel 3, vers 23, derfor sendte Herren Gud ham bort fra Edens have, for at dyrke jorden, som han har taget fra. Så den formål med, at man har skabt mennesket for at dyrke jorden, det begynder Adam at udfylde, kun som en resultat af syndet. Både dyrke jorden, efter det har vi også ordet bevogte, det er de der engle, som er der, la ta cherva mitapechet, så der er nogle andre, som skal vogte Edens have. Men ordet vogte, ordet dyrke, kommer frem kun efter. Så hvis det var formålet, hvorfor er det ikke med det samme? Og jeg vil argumentere for, hvis jeg er imod, det må jeg.
at historien her handler ikke om en søn. Hverken Eva eller Adam har syndet. Ordet synd står ikke i teksten. De har gjort noget forkert, ja. Men ordet synd, hvis det var det vigtigste ting i teksten, arvesynd eller, hvad kaldte du det? Syndfaldet. Hvis det var det vigtigste budskab i teksten, er det lidt mærkeligt, at ordet synd ikke findes der. Men det som, ikke kun mig, ifølge det, til sagt flere rabbiner, som sagde det før, jeg vil argumentere for, at det som står her, er en klassisk udviklingsting. Det er en opdragelse. Adam blev skabt. Hvis jeg kigger på Adam som et lille barn. Han er den første her. Og det som sker i den periode med et forbud, det passer så pænt med teenagealderen. Hvor man skal prøve grænserne. Hvor folk begynder at gå selv. Finde deres vej. Vandre rundt. Før det, så er de ligesom babyer. Vi kan godt lide at sige, at mennesket den er den bedste skabende i verden. Men mennesket er faktisk det mest skrøbelige væsen i hele verden. Det findes ingen andre dyr, som er så afhængige af deres forældre, når de er født. Det findes ingen andre levende væsener, som er så afhængige af samfundet og deres forældre som mennesker. Vi er enormt skrøbelige. Vi får alt indtil meget, meget sent. Bare tænk på dyr. Efter 2 dage skal de selv begynde at finde deres egen mad. Og så det er meget hurtigt, at vi... Børnene skal være 30, inden de forlader hjemmet. Det er... Så på mange måder, Adams historie her er ligesom hver eneste menneske. Han er symbol på alle mennesker. Så han lever i Edens have i starten. Hvor han får alt det, som han har brug for. Men langsomt skal han begynde at lære at stå på sin egen ben. Formålet er det fra starten. Men det er ikke noget, man begynder at gøre med det samme. Man er børn først. Og så begynder man at lege med grænserne. Og igen, det der træ, de spiser, det er jo kunskab træet på godt og ondt. Et sadat tovara. Det er præcis det, som foregår i teenagealderen. Hvor man både udvikler sådan en retfærdighedssans. Det er godt, og det er ondt. Hvad er forkert, og hvad er godt? Det er, vi kender det nogle gange i teenager, det er umuligt at tale med, fordi de kan ikke sige nogen gråzoner. Det er enten eller. Sådan klassisk, godt og ondt, punktum. Og udover det har man selvfølgelig også den anden betydning, som også findes i teksten, som dart, kunskabet træet i den forstand, som har også noget en seksuel kontekst. Ordet dart er forbundet med seksualitet. Vi har lige efter, står der, når de kommer ud af Edens have, så står der, at Adam yada et havaisto. Det som min far oversat med, han havde en omgang. Men ordet yada henviser til en seksuel handling. Så det er klart, at ordet yada er forbundet med seksualitet. Og jeg skal ikke fortælle jer, at teenager tænker lidt om seksualitet en gang imellem. Og i den sammenhæng, hvis man forstår det på den måde, er det meget klart, at når Gud ligger en træ midt på haven og siger, den træ må I sandelig ikke spise af. Så er det klart for hver eneste, som læste det, selvom vi har aldrig hørt historien før, at det er præcis det, som kommer til at ske lige om lidt. Og det er ikke kun os, som læser, som ved det. Det er selvfølgelig også Gud, som ved det. Så træet er der for, at mennesket skal synde. De skal lave en fejl. De skal lave noget, som er forbudt. De skal gøre det på den måde, at de begynder at være selvstændige. Og på den måde er hele historien en forløb, som tager os hen imod den der kamp.
Og ligesom når teenagerne gør det imod forældrene, så skal de også få pegefingeren. Forældrene fortæller dem ikke, at det er helt i orden, I skal bare på jeres grænser. Fordi hvis de gør det, så skubber de børnene meget, meget længere væk. Hvis forældrene siger, jamen det er pyt med det, det var bare lidt for alkohol, så skubber forældrene til noget meget værre. Så er de nødt til at tage sådan diverse stoffer, fordi så vil de virkelig lave en oprør. De har brug for oprøret. Så Gud løfter pegefingeren. Men vi som læser ved godt, at han ikke er vred. Det er han andre gange, når han har forventninger. Men her, den historie, vi argumenterer for, at den fortæller os noget helt andet. Det fortæller os noget om mennesket, og menneskets behov. Den reflekterer og afspejler noget, som er relevant for hver eneste af os. Når vi har børn, og den må vi opdrage dem. Når vi tænker på os selv, vores formål, og hvordan vi udvikler os, hvordan vi prøver, hvad er vores grænser, forståelse til, hvad er godt og ondt. Og så er vi væk fra, ja, livets træ. Det, som er præcis det modsætning til os som livende væsener. Ideen med livets træ er, det er, at vi kan leve for evigt. Og det er jo præcis det, som vi ikke kan. Det er det, der forståelse til, hvem vi er som mennesker, og kender vores begrænsninger. Så når jeg læser teksten, og ikke kun mig, også de fleste rabbiner under historien. Det var en periode, hvor mange rabbiner var så meget påvirket af den kristne fortælling, hvor det var synd, som vi alle lever med. Og på grund af det, så mest i den mystiske jødedom, så talte man lidt om arvesynd. Men generelt, når man går til de tidligere kilder, det er ikke en stor historie. Det er en meget stor historie, som fortæller os om udviklingen af os som mennesker. Men ikke end den største fejl, den største synd, som vi alle betaler prisen for indtil i dag. Tværtimod, de var mennesker præcis som os. Det er det, som historien fortæller os. Og så er det noget, vi kan lære, og så er det noget, vi kan gøre bedre, og så videre. Så det er en af de historier, som vi gerne rører. Jeg ved ikke, kan vi se, at han har nogle spørgsmål herfra, sagde han, jeg mangler så meget det der. Jeg vil gerne sige noget, du har sagt det. Jeg ja, spændende. Det er rigtigt, at der i en meget massiv kristen historie, som henviser vores syndsbevidsthed netop til den første grundlæggende synd fra Adam og Eva i paradiset. Det er jo helt sikkert fra, vi kender det fra Augustin, vi kender det hele vejen op igennem kristendommens historie. Jeg har aldrig prædiket det. Altså på den måde i hvert fald. Syndefaldsfortællingen er ganske, som du siger, en udviklingsfortælling om mennesket, som fra at være børn, et barn, skal blive til et voksent, ansvarligt menneske med en dødsbevidsthed og en viden om seksualitet, godt og ondt. Man skal arbejde, alt det, som altså gælder for at være menneske. Så det er en historie, hvor man kan se, altså grundlæggende, vi har først skabelsesfortællingen om det pragtfulde liv, gaven vi har fået, det er at være til overhovedet. Men så har vi udviklingshistorien i syndefalds, det vi kalder syndefaldsberetningen. Og det og vi, der er jo en anden træt, altså det går lidt længere tilbage, fordi man har også kaldt det for Felix Culpa, altså den lykkelige brøde. Ja. Og det altså Milton gør det for eksempel, hvor det ikke bliver set bare som noget negativt. Det er et nødvendigt gennemgangsled for at komme frem til det er at være menneske overhovedet. Så altså, her vil jeg sige, der vil jeg vil sige, jeg er fuldstændig enig med det, du siger her. Jeg ved godt, når vi taler om den lutheranske kirke, så er den mildere i hvert fald i forhold til det. Jeg er ikke sikker på, at Luther var lige så mild, men i hvert fald den moderne version af den protestantiske og lutheranske kirke, så er man mere åbne. Men jeg synes faktisk, at de fleste, når vi taler om flertal, med al respekt til den lutheranske kirke, så vidt jeg ved, den er ikke den største majoritet i kirken generelt i verden. Og her er det en fortælling meget klar, både blandt ortodokse i sådan Østeuropa og Rusland, og også i den katolske kirke, så vidt jeg er orienteret. Så jeg vidste godt, at I ville ikke finde det skræmmende, at jeg ikke taler dig direkte imod, når jeg siger sådan noget. Men du nævnte noget, som jeg vil også røre, fordi jeg talte allerede om skabelsesberetning. Så vil jeg nævne en anden ting, som med hensyn til
alt det gode, som du siger, den store gave, som findes i skabelsesberetning. Og igen her, i sammenhæng af vores historie og første, det er jo de to skabelsesberetninger, som findes i første Mosebog, det er igen stor hemmelighed, de passer ikke helt med hinanden. Når nogen spørger mig, hvordan kan det være, hvordan kan Torens fortælling passe med den videnskabelige, så den første svar, jeg har, det er, men hvilken historie i Toren mener du? Fordi der findes to. Hvilken en er den rigtige, som skal passe med den videnskabelige skabelsesberetning? Er det første kapitel eller den anden kapitel? Så det er i hvert fald en aspekt, som er der. Men jeg vil tale om hvad er det, som ligger i bunden af begge historier. Og jeg tror, det er hele retningen, som man ønsker at få i skabelsesberetninger, i begge skabelsesberetninger, det er nemlig ideen om valg. Om det frie vilje, og om at mennesker kan vælge. Først og fremmest det med godt og ondt. At man repræsenterer ideen om, at man kan vælge den retning, at det findes noget godt og ondt. Men også i første kapitel, når Gud beskriver hver eneste skæbne, så står der til sidst, han er tilfreds hver gang. Han kigger på lige efter han skaber lyset, for eksempel i vers 3, hvad jo med Elohim i hi år, hvad i hi år, der sagde Gud, lad det blive lys, og der blev lys. Og efter lyset blev skabt, så siger Gud, Gud så, at lyset var godt. Og det husker vi, det er ikke første gang, I hører om det. Og Gud kigger på hver eneste skab, lyset, og så havet, eller jorden omvendt, det er jorden, som han skaber, himlene skal adskille mellem himlen og jord, med dyrene, træerne osv., og hver eneste skæbne, så siger Gud, at den var godt. Undtagen en. Det er en skæbne, som ikke er godt. Når vi kommer til den sidste dag, til sidste dag, hvor der er skabelse, så kommer Shabbat. Men det sidste dag, hvor Gud skaber, så skaber Gud to ting. I starten, så skaber Gud dyrene. Det står, de forskellige arter og så videre. Og når han er færdig med det, så står der i slutningen af vers 25, Gud dannede arter af vilde dyr og arter af kvæg, og alle arter af jordens kryb. Og Gud så, at det var godt. Så han kiggede på dem og sagde, at det var godt, ligesom alle andre skaber. Og så skaber Gud mennesket. Gud er tavs. Han skaber mennesket, og han siger ikke, at det er godt. Hvad er det for noget? Vores kærlige Gud. Alle andre skæbne er gode, undtagen mennesket. Og ja, der er nogen, som vil argumentere for, at senere hen, så står der, at Gud kigger på alt det, som han har skabt, og han siger, at det var godt. Han siger, okay, så det inkluderer også mennesket. Ja, men alle andre stod der eksplicit, at Gud så, at det var godt med det samme lige efter skabelsen. Så det passer ikke, at mennesket gælder på samme måde. Det er klart, at Toren ønsker at sige noget andet. Og igen her i sammenhæng af de to historier, både første skabelsesberetning og den anden, vil jeg sige, at begge handler om ideen om, at mennesket kan vælge. At Gud kan ikke afgøre, om vi er gode eller ej. Gud kan godt afgøre, at en ko er god. Og at en sten, den er god. Fordi de er færdigudviklet. De kan ikke forstå godt og ondt. Så de er gode. Men mennesket er ikke god nødvendigt. Mennesket skal selv skabe sin skæbne. Mennesket skal selv vælge, hvis det bliver godt eller ondt. Det er vores valg. Og jeg synes, det er det, som ligger til grund af begge historier. Det handler om, at vi er mennesker. Ja, vi er ikke Gud, vi er ikke. Vi er mennesker, som skal, som kan vælge. Som er levende væsener, men som har også udviklet sig. Som er lært, som har smagt af kundskabets træet på godt og ondt. Men også ifølge den første skabelsesberetning. Mennesker, som skal danne sin skæbne
og beslutte og afgøre. Og hvornår vil Gud beslutte, hvis vi er gode eller ej? I den sidste dag. Vi har i den nyeste tradition en meget, meget klar idé om, at man kan fortryde og vende tilbage indtil den sidste sekund. Og selv hvis du var en ond person hele vejen igen, hvis du fortryder der ægte i den sidste sekund, så kan du stadig, men det skal være ægte, ikke som en, okay, nu har jeg lov til 70 år, og når jeg er 70 år, så begynder jeg at besøge kirken, og så vil jeg, det er ikke det. Det skal være en ægte fortryd, at man fortryder det, man har gjort. I hele essensen. Jeg er ikke sikker på, at det er noget godt for mennesker, at afslutte livet med en fortrydelse, at de tog fejl hele vejen igennem. Det er ikke en hyggelig ting at sige farvel til verden med. Så der er ikke noget, jeg anbefaler. Men ideen er, at det kan være ægte. Og når det er ægte, så kan du godt også i sidste sekund gøre det. Men også omvendt. Du kan være god menneske hele dit liv. Men det kan du også fortryde i sidste sekund. Ej, jeg skulle have hygget lidt mere, da jeg var ung. Jeg skulle have gjort det ene. Du kan godt også fortryde det gode skæbne. Hvornår er det, det bliver afgjort? Til allersidst. Vi har hele tiden. Og det er vigtigt, at det er sådan. Fordi hvis det er på den måde, så er vi altid defineret af vores næste handling. Så når vi kommer til skabelsesberetningen, er det ikke en historiebog. Og heller ikke en mytisk bog. Det er en bog, som skal hjælpe os i vores liv. Så det er en formål med fortællinger, fordi det skal være noget, som vi kan bruge som en redskab. Og det er det, som Toren siger til os. At i det næste skridt kan du godt beslutte. Det, som afgør dig som et menneske, er det, du vælger at gøre nu. Ikke det, du har gjort op til nu. Det er uinteressant. Det er sjovt, det er lidt nostalgi og den slags. Men det, som afgør dig som et menneske, det er det, du vælger at gøre i de næste skridt. Det er det kritiske, som jeg synes kom igennem hele skabelsesberetning-historien. Det er formålet med disse myter. Jeg tænker, skal vi holde en pause nu, eller jeg ved ikke, hvad... Hvad er jeres tanke på? I kan godt tage en 5-minutters pause nu. Det kan vi sagtens gøre. Og så fortsætter du bagefter. Og hvis folk gerne vil skrive nogle spørgsmål til mailen. Ja, kom, vil jeg sige det her. Jeg gentager. Det er fint, at vi lige holder en lille pause nu her. Og så er der mulighed for i pausen, som vi lader være 5 minutter, at man skriver en mail til susanne@domkirken.dk, hvis man har spørgsmål til Jair Melchior, som Susanne så vil læse op. Men 5 minutter, hvor man lige kan gå ud og få sig en ny kop kaffe, eller hvad man nu vil. Har du slået fra nu?
Du kan stille spørgsmål. Ja, ja. Ja, velkommen tilbage. Vi begynder igen, og nu har vi talt om syndefaldsmyten, som vi kalder det, eller myten om Edens have. Men altså, hvis nu vi går videre til patriarkfortællingerne, som jeg tænker, vi også kan komme ind på her, så ved jeg, at Abrahams historien, som jo er fantastisk at læse, det har en meget stor betydning for jødedommen. Og blandt andet er det jo der, at omskærelsen indstiftes. Og nu har vi haft meget stor debat herhjemme om omskærelse, og jeg kunne godt tænke mig, at du bare på baggrund af de kapitler i Første Mosebog om Abraham og omskærelse, siger noget om, hvad er det, der er afgørende i omskærelsen? Okay, det pludselig bliver meget politisk at tale noget, som har aldrig været politisk. Ja. Omskæring i, når vi taler om de jødiske tradition, så jeg husker første gang, da jeg kom til Danmark, efter familien flyttede til Danmark, så vidste jeg overhovedet ikke, at det er et emne. Omskæring, fordi hvorfor skulle det være et emne? Hvad er problemet med omskæring? Og det tog mig næsten 8-9 måneder, inden jeg opdagede, at det var et emne. Faktisk, den første, som repræsenterede det til mig, det var en minister fra Radikale, vil jeg sige, der er navnet, som kom til et møde ind i synagogen. Og jeg kendte ikke til dem, fordi jeg var ny i Danmark, det var så et par måneder efter, jeg kom. Så forklarede de mig, at de er kristne, men de har valgt ikke at døbe deres børn, fordi børnene skulle selv vælge, da de blev 16. Om de vil gerne døbes eller ej. Og jeg sagde, okay, det er meget, meget interessant. Det er fint. Og kun 4-5 måneder efter det, da jeg opdagede, at det findes en omskæringsdebat, så pludselig var sådan, det var det, de mente, med at døbe og børnene skulle selv vælge. Det var ikke kun en sådan at dele information, det var en politisk agenda. Så det er mærkeligt, at det er en politisk agenda, som ligger i det. Omskæring er for os selvfølgelig først og fremmest en religiøs og traditionel praktisk. Og når man spørger de fleste jøder, som er ikke særlig religiøse, så gør de det kun fordi det er den nye tradition. Og ikke på grund af kilderne og på grund af pakten, det er fordi sådan gør jøder, punktum. Og når det er sådan en fysisk handling, og det har ikke nogen dårlig effekt, stort set er det næsten kun god effekt, så er der ingen grund til at tvivle den. Så det er udgangspunktet de fleste jøder. Men som et religiøst menneske kan man ikke acceptere kun den overfladiske ting, at sådan gør jøder. Men selvfølgelig kan man kigge også på myten og på historien og pakten, hvor er det, der kommer fra. Og først og fremmest navnet på hebraisk side, det er ikke en omskæring. Det er Brit Mila. Det er omskæringspakten. Og hvis man skal bruge et ord på hebraisk, så siger man ikke omskæring, så siger man pakten. Når nogen siger, at han skulle brises, det betyder, at han skulle paktes, han skal være en del af pakten. Det er den måde, man udtaler det. Så ordet, navnet, er allerede et andet sted. Det handler ikke om snittet, det handler om pakten, man indgår, når man laver omskæringspakten. Det er den første. Og så er det faktisk ret spændende at kigge på historien. Den står i kapitel 17 i Første Mosebog, hvor Gud beskriver, at man skal omskære sine drengebørn, der er i det starter, jeg tror, det er en af de fremme, det starter i starten af kapitel 17, hvor der står, hvor her Abraham ved Dishim Shana ved Teshanim, hvor jeg rader, nej, Abraham ved Yom Alav, og Niel Shaddai, til Lechle, for nej, ved Yatamim. Så Gud siger til Abraham, da Abraham var 99 år gammel. Det er ikke tilfældigt. Så det tal kan ikke være tilfældigt. 99 år gammel. Der åbenbarer Herren sig for Abraham og sagde til ham, jeg er den almægtige Gud, gå ad mine veje og vær fuldkommen. Og han tilføjer, så vil jeg sætte min pagt mellem mig og dig, og jeg vil gøre dig meget, meget talrig. Det er de to udsagn, som Gud siger. Efter det kommer nogle detaljer. Men i første omgang,
så fortæller Gud om pakten, hvor der er to sider til pakten. Abrahams side af pakten, det er skal hitalech lefanai vejetamim, du skal gå af mine veje, eller vandre foran mig, det er sådan lidt vanskeligt at oversætte det nøjagtigt, og være fuldkommen. Det er Abrahams ansvar. Guds ansvar, det er at få børn og efterkomme til Abraham og gøre dem til talrig. Så frugtbarheden, og Abraham var frugtbar, når vi taler om de folkeslag i verden, som anser sig selv som Abrahams efterkommer, så taler vi om næsten, jeg ved ikke, milliarder, men i hvert fald en milliard eller måske lidt mere, som anser sig selv som efterkommer af Abraham. Så det er klart, at den aspekt af pakten, den kom ind. Senere hen kommer i det snitten, i samme kapitel, så får Abraham et nyt navn, og det forbinder også det med, at med omskæring kommer et nyt navn. Det starter allerede med Abraham. Han skal være 99 år gammel, til han får det nye navn og går fra at være Avram til Avraham. Det tilføjes et bogstav, en hey, til hans navn. Og så står der, at Gud skal følge pakten. Og han siger, Zot briti asot ishmeru ben iven achem, ven zahach echa, imo lachem kol zahar. Det står i, undskyld, jeg har det bare i det hebraiske, jeg glemmer, at de forstår ikke det hebraiske. Det er ærligt for jer. Men den pagt, som I skal holde mellem mig og jer og dine efterkommere efter dig, indebærer, at I skal lade enhver mands person omskære. Kol zahar, hvad er hankøn? I skal omskæres forhus kød, og det skal være et pagtens tegn mellem mig og jer. Det er meget vigtigt, at ordet, som Toren bruger, er pagtens tegn. Pagten er ikke, at vi skal omskære. Det er pagtens tegn. Pagten er, at vi skal gå af Guds vej og være fuldkommen. Pagten, det vi gør med omskæring, det er en tegn, som er en evig påmindelse til den pagt, som Abraham har indgået, og vi fortsætter også med vores børn, med vores drengebørn. Men der, pagten er at være fuldkommen, ikke at lade sig omskæres. Det er ikke en ceremoni, hvor vi offrer forhovedet til. Det er ikke noget af den stil. Det er pagten tegn, mens pagten er, at vi skal være fuldkommen. Men det, som er også relevant, og jeg tror interessant, især i den sammenhæng, Abraham er 99 år gammel, og så får han besked på, at man skal omskære drengebørn, når de er 8 dage gamle. Og det er lidt en stor forskel. Hvorfor venter Gud så lang tid, indtil han fortæller Abraham, at han skal omskæres? Gud har allerede åbenbart sig til Abraham i Haran, før han rejser til Kanaans land. Da han rejser, når han er 70 år gammel. Det har gået nogle år. Hvorfor skulle han ikke omskæres med det samme, som start? Ligesom drengebørn bliver omskåret med det samme, når de starter. Og her er det klart, at man laver en adskillelse mellem den første barn, som Abraham har haft, og den anden. Årsagen til, at Abraham er 99 år gammel, når han bliver omskåret, det er fordi, han kom til at være far, når han er 100 år gammel. Så det knytter sig direkte til fødslen af Isak, som er ligesom den rigtige søn. Isak, som er født, er den rigtige mor af Sara og ikke tjenestekvinde. Hagar. Det er en meget vigtig forskel. Hagar bliver også løsladt, og Ishmael bliver et frit mand og bliver til en stor folk. Han er også vigtigt. Og Abraham har også en speciel forhold til Ishmael. Han er meget ked af, at han bliver sådan tvunget af Gud at smide ham ud på grund af dialog med Sara. Det er ikke en nem læsning. Det er en helt anden emne, som man kan måske kigge på en anden gang. Men i den sammenhæng er det klart, at Ishmael er ikke en resultat af pakten. Men Isak er. Så Abraham får pakten som start på sin første søn, som skal også omskæres, når han er 8 dage gammel.
Ishmael bliver omskåret, når han er 13 år gammel. Isak bliver omskåret, når han er 8 dage gammel. Så her er det en klar forbindelse, at pakken kommer i en bestemt tid i Abrahams historie, hvor nu han skal holde den pagt, og at Gud lover ham, at den pagt kommer til at blive. Indtil da troede Abraham, han skulle klare sig med andre sådan nødløsninger. Men her kommer det, og nu endelig bliver det fuldkommen. Jeg tror, ordet fuldkommen er også her i den sammenhæng interessant, fordi man tænker, at med omskæring, teoretisk er det jo præcis omvendt end fuldkommen. Fordi vi skærer noget af kroppen. Så hvis vi tager en det er ikke en kropsdel, det er forhud, det er noget andet, men vi tager noget væk. Og det er klart, at Toren her anser Brit Milah, og sådan er det også i Midrash Rabba, i en bogen, som jeg er her, så har man en fortælling, som sker meget senere hen. Og den fortælling om en rabbiner, som havde mange dialoger med de fyrsterne fra Rom, er de vigtige, og de har mange gange sådan nogle teologiske diskussioner. Så bliver han spurgt, jamen, siger, tror I som jøder, at Gud han skaber noget på en forkert måde? At Gud har skabt, at Gud er ikke perfekt, at han kan ikke skabe perfekte ting? Og så rabbinerne kigger og siger, at det er afhængigt. Og så siger han, forklarer han begrundelse til spørgsmålet, og siger, hvorfor omskærer I? Fordi når I omskærer, på en måde siger I, at Gud har lavet en fejl. Der er ikke andet, ikke perfekt, som bliver skabt. Og så kommer vedkommens datter og giver en svar. Jeg skal ikke gå ind i alle detaljerne, men de har sådan en debat om det, og så siger han, jamen, vi som mennesker tror på, at vi skal forbedre det, som vi har fået. At ligesom du går ikke rundt og spiser korn, du spiser brød, og kød er noget. Det er hver eneste ting, du bruger, tøj og så videre. Det er også en ting, hvor du tog noget, som var perfekt, men du har forbedret det. Så skal vi også gøre det samme med kroppen. At med omskæring er det en forbedring af kroppen. Det er en del af det, som Gud har med vilje skabt verden, sådan at vi skal gøre en indsats, vi skal lave en forbedring, vi skal gøre noget, og vi bliver fuldkommen, ja, med at skære. At dette med at forbedre noget er vores måde til at blive fuldkommen. Så det er klart, at vi ikke anser det som noget som helst et offer. Mange gange, så, når man taler om, at man udsætter børn for noget. Så, nej, vi anser det som en forbedring. Det er noget, vi gør for dem. Det er ikke noget, vi går imod, gør imod dem, tværtimod. Og det er også klart, at det er det samme i den muslimske verden, at de anser det som godt med hensyn til æstetik og sundhedsmæssigt. Og, så, ja. Ja, du ville tilføje et spørgsmål. Ja. Altså, nytårsdag, der prædiker vi over Jesu omskærelse. Og det er jo på 8. dagen for fødslen, juledag. Og hvad hedder det? Der er en salme, hvor det bliver sagt, det er et smertens tegn. Og det er klart, det kan henvise til Jesu lidelse senere hen. Men jeg kunne godt tænke mig at spørge, det der, at det kan gøre ondt, er det et led i altså bevidstheden om, at hvad pagten betyder, at det kan være den vej, man skal gå mod fuldkommenhed, at den kan også være besværlig og være smertefuld. Ligger der også det i, at det er et smertestegn i jødedommen? Det findes en rabbiner, som fortolker, at man skal føle smerte, når man bliver omskåret. Den rabbiner, faktisk, de næsten alle gik imod det, han siger. Vi kan ikke se en retning, som måske sådan, jeg siger, nogle specifikke mystiske, som ville give betydninger, men i vores tradition er det ikke noget som helst aspekt af smerte, som kommer ind i den sammenhæng, at man skal
føle smerter, det er ikke noget, som tyder på det i alle vores klassiske kilder. Jeg siger, selvom det findes en, som siger det, så er det ikke, faktisk ikke en, en del af vores tradition, det med smerterne. Med, da man diskuterede i det sidste århundrede om, har man lov til at bruge nogle smerte bedøvelsesmidler, så diskussionen blandt andet er mest, hvad er det, som gør mindst smerter? Og det er grund til, at man er at de fleste rabbiner har afgjort, at nogen smertedækkende er forkert at bruge, fordi de gør mere smerter, fordi vores handling er meget, meget hurtigt. Hele omskæringen, det sker, det tager cirka 10 sekunder. Det er en, og mens en, sådan en, en fuld bedøvelse, det kræver, at man stikker til pine, så den, altså, det der er ikke noget... jeg har set babyer, som skriger, når de får bedødelsen, og de skriger ikke mindre, end det de gør til en omskæring, så det er ikke en, men det var tværtimod, jeg har set, de plejer at skrige meget mere. Så, men det er, jeg husker, jeg var lige før min søns omskæring, så jeg vidste godt, at jeg har en dreng på vej, og heldigvis havde min bror, storebror, han havde også en, fik en søn 2 måneder inden. Så jeg tænkte, nu skal jeg lige se, hvad det er i detaljeret for at vide, hvad det er. Og jeg sluttede mig så, det er det? Det er ingenting. jeg tror, det er meget større, end det, det virkelig er. Det er. Når man ser det, det er en meget, meget simpel, virkelig meget simpel indgreb. Så det er, men nej, vi har ikke et formål, at nogen skal opleve smerter. Jeg tænkte også bare, at det kunne godt være, at det indgik sådan i den symbolske fortolkning af, hvad er det her for noget, man kan sige, at det svarer meget til, altså til en kristne dåb, vi kalder også det for en pagt, og man kan jo sige, at i dåben, der drukner vi, sådan som Paulus forklarer det, der drukner vi barnet, eller vi drukner det gamle jeg, for at et nyt kan opstå. Og det er jo en barsk terminologi at bruge om dåben, og ikke sådan de fleste tænker det, men der ligger jo voldsomme ting i den handling, og der tænkte jeg, at det kunne godt være, at bare den lille bitte smule smerte, der er i en omskæring, at det var med i hele det symbolske kompleks omkring forståelsen af, hvordan er jeg knyttet til Gud, at der også er en smerte forbundet med det. Men det er der, det siger men det indgår ikke, nej. Udover det, at det ikke er, at man skal huske, at omskæringspakten, det er jo kun drengene. Så hvis det var noget, som var vigtigt i forhold til at blive jøde, så skulle vi også omskære piger. Men det gør vi ikke. Fordi pakten er forbundet direkte, ligesom jeg sagde, med kilderne. Den er forbundet med frugtbarhed. Det er det, som går hånd i hånd. Og det er grund til, at det er Guds side er at sørge for vores frugtbarhed. Og det er den, det er grund til, at det er den samme sted, hvor paktens tegn vil komme. Det er sådan en konstant påmindelse til Gud, du har lovet os, at der kommer nogle børn ud af den handling. Det er disse aspekter, og vi kan ikke sige noget, som henviser til smerte. Det er faktisk interessant, at i den første kilde, som findes, som taler om forbindelsen mellem omskæring og navngivning, det er i det nye testamente. Der er ingen kilder i Bibelen, hvor når man nævner, at omskæring og navngivning er knyttet med hinanden. Det første sted, man kan se det, de fleste jøder ved det ikke, fordi de fleste jøder tør ikke at røre det nye testamente der. Men det, jeg har ikke den, jeg deler ikke den samme opfattelse. Så jeg synes, det er meget at lære. Blandt andet, vi kan lære noget om gamle jødiske skikke. Fordi Jesus har jo levet som jød og død som jød. Det er, og som en religiøs jød, som en, som prøver at afholde reglerne. Jeg tror nok, at... Jeg ved godt, nu bevæger jeg til en farlig retning, men jeg er ikke helt sikker på, at han ville være glad for alle de ting, som skete i kirken på hans navn. Jeg tror, det kan vi godt være enige i. At han ville ikke være tilfreds med alt, som skete. Jeg tror heller ikke, at Moses eller Abraham ville være glad for alt det, som jøderne gjorde. Men heldigvis, vi som jøder, vi har ikke haft magten til at kunne gøre alt for dårlige ting. Så det er... måske vil det ændres i fremtiden, men... når de kristne havde magten, så var det sådan, jeg er ikke helt sikker på, at de klarede det 100%, som Jesus ville have det, hvis han kunne give retningerne. Jeg kan godt sige, at de nikker høfligt, så jeg tror, jeg har ikke sagt noget helt forfærdigt lige nu. Men
men i hvert fald med hensyn til Jesus liv, så er det noget, som vi kan se også i den jødiske betragtning, at vi kan lære fra Nye Testamentet, at ja, det var sådan en gammel tradition, som ikke kun startede i Talmud-tiden, men findes allerede, når Jesus blev født, og højst sandsynligt også før, men det var det første sted, hvor det står. Jeg vil sige med hensyn til dåb. Dåb er ikke det, som svarer til til omskæring. Dåb er det, som svarer til dåb. Fordi vi har også dåb i jødedom. Jesu og selvfølgelig Jesu har ikke opfundet dåb, fordi han gik til Johannes døberen, som var endnu en jøde, som gjorde en jødisk skik med at dø med dåb. Og ideen med dåb er præcis det, som du har sagt, med en slags genfødsel. Og det findes også i den nye tradition, hvor man har en fornyelse, hvor man skulle gå og blive døbt. Først og fremmest så har vi en dåb, når man konverterer til jødedom. Og så vidt som jeg forstår, den kristne tankegang er, at mennesker er ikke født kristne. De skal døbes for at blive kristne. Så vi har en anden opfattelse, hvor vi siger, at når man er født til en jøde, er du jøde. Men hvis nogen bliver jøde, så skal man blive døbt for at blive jøde. Så det er også den samme den samme dåb som en som indgang til til religion, til jødedom eller til kristendom. Og på den måde er det den samme aspekt, hvor man har en frisk start. Måske den mest ekstreme billede på dåben, den kommer fra når nogen havde tzaraat, det vi kalder spedalskhed eller lepra, Hansen disease. Jeg skal være meget forsigtig med det. Min mor har arbejdet med Hansens disease og sagde meget ting. Men det er ikke det, som står i Toren. Det kan ikke være, at det er en... men det var sådan, man har opført sig med dem, som har haft det der spedalskhed. Og så står der, når de skal komme tilbage til samfundet, så skal de fjerne alt håret fra hele kroppen og gå i vandet. De skal virkelig genfødsel. Virkelig som babyer, som er født sådan stort set uden hår og uden helt frisk, helt nyt. Og det der med at komme igen til samfundet, det er noget, som ligner, og vi deler faktisk, jeg siger, den samme opfattelse af, hvad dåb er, bare med den forskel, at i jødedom, så er man født jøde, så skal man ikke døbes for at blive det. Ja? Er der nogle spørgsmål? Så spørger jeg. Godt, så spørger du. En ting mere. Ja, vi talte jo om, eller du udlagde fortællingen om Edens have. Og vi var jo nærmest enige om, at det er ikke der, man kan sige, at der er noget, der klart viser, at så kan man tale om arvesøn og hvad hedder det, og vi har sønnen i os. Det handler om, det er en udviklingsfortælling om mennesket, som bliver et voksent ansvarligt menneske med mulighed for at vælge godt og ondt. Men jeg kunne alligevel godt tænke mig at så spørge til din, hvordan man som jøde tænker forholdet mellem godt og ondt, eller om det ondes status, eller syndens status. Fordi det er klart, at vi så i kristendommen jo altså tænker ret fundamentalt, at det onde er der i os, eller det synden er der på sådan en måde, at vi ikke bare selv har magt over den. Altså det kunne godt være, at idealet er jo, at man kan træde ud og vælge det gode frem for det onde. Men det onde kan også have sådan en magt, at man ikke bare kan gøre, som man gerne vil. Altså, du kender jo sikkert Paulus' udsagn om, at det onde, som jeg ikke vil, det gør jeg, og det gode, som jeg gerne vil, det gør jeg ikke. Mm-hmm. Og være i den der konflikt, at der er noget, jeg ikke selv er mægtig over. Hvad tænker du om det? Er det en... Har du en bibel her? Jeg har, ja. En dansk bibel, ja. Ja. Ja, det er godt, at den er rigtig. Isaias 45. Er det måske noget af den... nu skal jeg finde det igen... Ja, det er klar. Jeg tror nok, jeg klarer det. Ja, det er også lidt udenfor. Det er en helt forkert i rækkefølgen. Isaias og... Ja, det var for... Isaias ligger også et andet sted lige efter... Nej, jeg har fundet det. Hos os ligger det lige efter Kongernes bog.
Så det er en del af profeterne. Så ja, men Isaias 45, så står der således. Vers 7. Jeg danner lys og skaber mørke. Jeg frembringer fred og skaber ulykke. Jeg er Herren, frembringer alt dette. Og jeg synes, at den er den næst vigtigste sætning i Bibelen med hensyn til den monoteistiske idé. Den vigtigste, det er Shema, den erklæring, som vi som jøder siger, det er vores trosbekendelse. Den siger vi morgen og aften, og før vi går i seng, og principielt skal vi prøve at sige det som den sidste sætning, lige inden vi dør. Hør Israel, Gud er vor, Gud er en. Så er det ideen om, at Gud er en. Men det næste sted, vil jeg sige, det er den sted. Det sted i Isaias. Den kristne oversættelse her er lidt mild. Det står, som jeg sagde før, det står, at jeg i danner nu forsvandt den igen her. Jeg frembringer fred og skaber ulykke. Det er ikke det, som står i teksten på hebraisk. Jeg beklager at sige det. Og her kan jeg godt sige, I tager fejl. Rigtigt? Fordi jeg kender det hebraiske, og man kan ikke oversætte det på den måde. Det, som står i det hebraiske, det er jo til over vore choshech, og se shalom u vore ra. Det stand er præcis det samme. Jeg danner lys og skaber mørke. Det passer perfekt. Jeg tager over vore choshech. Fremmeren bringer fred, og se shalom, det er meget tæt, men det passer også fint, og skaber ulykke. Det, som står på hebraisk, det er vore ra. Jeg har skabt det onde. Ra er det onde. Det er ikke ulykke. Ulykke er en meget, meget mild oversættelse af ordet ra. Det er ikke en fortolkningsvalg. Og jeg tror, det var for vanskeligt for den, som oversat. Det er det samme også i det nye dansk. Jeg har kigget efter. De har gjort det samme. Det var for vanskeligt for den, som oversætter at skrive, Gud har skabt det onde. Det er sådan uacceptabelt. Hvordan kan vi sige, at Gud har skabt det onde? Og jeg vil argumentere, ja, det er præcis det, som Isaias siger. At der findes ikke noget, som ikke kommer fra Gud. Det betyder ikke, at Gud ønsker det onde. Fordi så, hvis vi går tilbage, vender tilbage, som det, som dit spørgsmål er bygget på, da vi talte om skabelsesberetning, så udgangspunkt er ideen om valg. Hvis ikke der var fandtes onde, ondskab, så kunne vi ikke vælge. Så var liv, eller menneskeliv, var ikke liv. Fordi så har vi ikke nogen valg, så har det ikke en betydning, det vi gør. Når vi ikke kan vælge noget forkert, kan vi ikke vælge godt. Så det onde er noget, som du sagde pænt, det ligger inde i os. Det er den evige kamp. Men begge to kommer fra Gud. Det er Guds gave til os, at den skabte det onde. Man har en fortælling i Talmud, at rabbinerne ønskede, at hele verden skal være bedre. Så har de bedt Gud om, at han skal afskaffe lysten til afgudsdyrkelse. Og det blev afskaffet. Så i den nye opfattelse, lysten til afgudsdyrkelse på den klassiske måde, som den står i Toran, det som man kæmper så meget imod, den eksisterer ikke længere. Det er sådan det var. Og så tænkte rabbinerne, hvis vi klarer at afskaffe den, ikke os, Gud har gjort det, ikke os, men hvis Gud nu har afskaffet det, lad os også afskaffe ondskab. Og så vil verden være perfekt. Så beder de Gud om at afskaffe ondskabet, og Gud accepterer.
Og den efter findes ingen æg i hele landet. For det findes ikke, der findes ondskab, som er rigtigt mange gange også forbundet med seksualitet og med lyst. Og så findes ingen lyster. Men det er endnu dybere. For hvis der ikke findes ondskab, hvis vi ikke kan vælge, hvis vi kan ikke ændre os og på at gøre en indsats og lave en forskel som mennesker, så hvorfor skal vi overhovedet føde? Hvorfor skal det komme i næste generation? Hvis deres liv er en planlagt liv, hvor de skal gøre X, Y, Z, hvor de kan ikke vælge, så har det ingen betydning. Så er det ingen grund til, at de kommer her. Og det er den store gave, som myterne giver os. Ideen om valg er forbundet direkte med, at vi har en Yetzerara, kalder man det på hebraisk. Man har Yetzerara Tov og Yetzerara, den gode lyst og den onde lyst. Lysten til at gøre godt og ondt. Den kamp. Og man har store diskussioner i jødedom, for eksempel om, hvad er bedre? For eksempel, når det står i Toren, at man ikke må stjæle. Hvad er bedre? Er det bedre, at overhovedet ikke have en lyst til at stjæle? Så overhovedet ikke få det i din tanke, at du kan tage noget, som ikke er dit? Eller ønske at tage det og undgå at gøre det? Og der er nogle rabbiner, som siger, vi skal prøve at danne et menneske, som skal undgå at gøre det. Og andre, som siger, nej. Ideen med de der forbud er, at vi skal kæmpe med vores lyster. At vi skal, selvom vi virkelig begærer, vi virkelig ønsker det, som den anden har, og har lyst til at tage den, vi kæmper med den lyst. Jeg vil sige, den retning i begge to. Det er ikke sådan, at det er den ene ulovlige. Jeg tror, begge retninger er vigtigt. At her, vi skal prøve at skaffe mennesker, som er gode mennesker, som de er, vi skal prøve at gøre det, men vi kan ikke overhovedet ikke have den anden side. Det er der noget, som er afgørende for os som mennesker. Den del af, hvem vi er, og hvordan vi skal være, uden det, ja, hvorfor overhovedet være her. Nogle andre? I har nogle spørgsmål? Fordi jeg kan vælge noget andet. Ja, men altså, jamen det er jo rigtig spændende det her med det onde og hvordan det, hvor det ligger henne. Altså, men jeg tror det er jo klart, man kan ikke forestille sig et liv uden ondskab. Altså, ellers kærlighed kan man ikke forestille sig uden muligheden for at vælge det modsatte. Ellers er det jo bare at tale om en slags instinkt eller noget, vi gør. Der er ingen bevidsthed med i det. I det øjeblik, vi siger, jeg bliver nødt til at gøre det her, så gør man det på trods af noget, der er en destruktiv mulighed. Ikke? Så altså, jeg vil også sige, det må ligge i selve vores tilværelse. Og en religion, der ikke har sans for det, er jo det har ligesom ikke fat i, hvad det vil sige, hvad man skal være at sige. Præcis, så det er vi meget enige. Jeg tænker, hvis ikke der er spørgsmål, så tager jeg endnu en myte, som jeg tænkte at tale om. Og, det synes jeg godt. Og, ja. Skal jeg gøre det? Ja, det er fint. Ja. Fordi jeg tænkte på en af de myter, som jeg tænkte at gå lidt i dybden. Det er historien om Babeltårnet. Vi har en halv, rigtigt, vi skal afslutte det. Ja, det er fint at tage her til sidst, hvis du kan. Ja. Men hvornår skal vi? Vi har en til. Ja, vi har den tid, vi tager, når vi har de her forhold her med, at det er online. Godt. Så, fint. Så myten om Babeltårnet, den indbærer også rigtig mange historier, om fortællinger og forklaringer. Først og fremmest, fordi det er meget vanskeligt at forstå, hvad det er, som står i teksten. Så jo flere, når vi åbner igen den der Midrash Rabba og kigger på Babels tårnet, så er det stort set, man bringer alt det, som man kan til at fortolke og forklare den begivenhed. Hvorfor er det? Hvad er det, som er galt med det, de gør? Og jeg tror nok, at i dag jeg kommer til at fortsætte i den retning, som jeg startede med den første fortælling om arvesynden. For det største spørgsmål, man har her, er selvfølgelig altid, hvad er deres synd? Hvad er det, de gør forkert? Nu kender jeg ikke de kristne fortællinger, men du kan oplyse mig, hvad er de klassiske fortolkning? Hvad er syndet med Babeltårnet? Ja, det
Hvad er det klassiske? Du skal ikke sige det, nej, du kan sige, så hvad er det, man siger normalt? Okay, så bygger op i højden, for derop, hvor vi sådan, siger, at Gud holder til, at man vil indtage Guds plads. Ja, så det der oprør mod Gud, det er sådan den, man, at de ønsker at nå op til himlen og lave en oprør mod Gud. Det er også en klassisk fortolkning, som vi har. Vi har rigtig mange af dem. Og når jeg åbner Midrash Rabbah, jeg prøver at finde sådan et specifikt sted, så diskuterer rabbinerne om deres synd, hvad er det, som er forkert. Og de går stort set til alt det, man kan beskylde dem. Der er nogen, som argumenterer for, at deres synd er afgudsdyrkelse. At det er noget med, at de skulle bygge til at være en slags tempel. Og det ved vi, at man havde i man havde sådan nogle minerater. Ikke minerater, men de havde slags, jeg husker ikke, hvad er den officielle navn, men man havde i, man har sted indtil ziggurater. Ja, ziggurater. Man finder sted i nu, at man har fundet flere af dem i Syrien og Irak, så, hvor man byggede sådan nogle kæmpe bygninger, som var en del af noget med afgudsdyrkelse, så det er en aspekt. Der er nogen, som siger, at de kæmpede med Gud. Så er der nogen, som siger, at de har at deres store forbrydelse, det er alle forbrydelser rundt om seksualitet. Nogen, som siger, at det handlede om, at når de byggede den tempel, så så har de slået mennesker, de er ignoreret mennesker. Så hvis nogen forstyrrer på vejen, så er de bare kastet dem ned fra tårnet, og så er de var ligeglade med liv. De var myrderisk. Og på den måde kan man sige, at stort set rabbinerne i Midrash Rabbah giver dem alle de store synder, som findes i verden. Alle blev pålagt historien om Babeltårnet. Igen, hvad ønskede rabbinerne til at sige det? Enten er det sådan, at hver rabbiner, de stod for sig, når de fortalte det, så gik de til den retning. Han havde en menighed, hvor man havde store problemer med seksualitet. Så kom man, løftede den historie og sagde, seksualitet var den største forbrydelse. Og så hvis der er en anden, hvor de har lidt problemer med alt for meget jeg ved ikke, drab på grund af sådan arv, æresdrab eller noget af den ting, så ville han komme og stille sig frem og sige, de var meget myrderisk. Så det kan godt være, at det var den måde, at det blev frembragt i forskellige historier. Når vi kigger på historien inde i teksten, den står i kapitel 11. Jeg synes, den er enormt smuk tekst. Simpelt og mystisk, hvis vi taler om myter. Og det starter med, at hele jorden brugte et sprog og ensartet ord. Og så var der en gruppe, som flygtede, og så talte de til hinanden, var Jomu, Ishel, Reahu. Ja, jeg vil se endnu mere, det står. Min farfar, der er en oversætter, så siger han, da mennesker rejste østfra. På hebraisk står der ikke ord mennesker. Det står faktisk ikke noget som helst om det. Det står, var Hiben og Sami Kedem. Når de rejste fra øst, hvem er de? Ingen anelse. Når de rejste fra øst, kom de til en dal i et land, som hedder Shinar, og de satte sig der. Hvem er de mennesker? Ikke noget som helst. Så står der, de sagde til hinanden, igen uden navne, kom lad os stryge teglsten og brænde dem, og de brugte teglsten som sten, og så lærer vachemar og jalem lechomer, og asfalt brugte de som mørtel, men et eller andet med lær, det var en meget stor
teknologisk opfindelse. Nu kunne de have sådan nogle teglsten, og de kunne bygge meget stort. Og så fortsætter de. De sagde, kom lad os bygge en by og et tårn med toppen ind i himlen, så vi skaber os et navn, ellers vil vi blive spredt over hele jorden. Jeg tror, det er meget vigtigt at kigge også på det, de siger over begrundelsen, men jeg vender tilbage til det. Og så kommer Gud igen. Vayered Hashem. Herren kom ned for at se byen og tårnet, som mennesket havde bygget. Så sagde Herren, som et folk med et sprog for dem alle, at de begyndte at gøre dette, så er der ingen grænser for alt det, som de kan lægge planer om at gøre. Lad os gå ned og forvirre deres sprog, der således, at de ikke vil kunne forstå hinandens sprog. Og så spreder de hinanden over Babylon og fornavnet osv. Hvad mangler vi for teksten? Vi mangler præcis det samme, som jeg sagde, da vi talte om Edens haves historie. Gud er ikke vred. Og hvis Gud er ikke vred, betyder det så, at menneskene har ikke gjort noget forkert. Der står faktisk ikke, at de har gjort noget forkert. Har de fået en bud på, at de ikke må bygge en by? Har de fået en bud på, at de ikke må bygge en tårn? Selvom det er så højt til himlen. De har ikke fået sådan en besked. Hvis de fik en besked fra Gud, at de ikke må, så var det en ting. Det står ikke, at de har gjort noget, som Gud har ikke sagt. Og heller ikke forbrydelser. Når vi taler om Noas historie før, så er det klart forbrydelser, hvor folk dræbte hinanden, eller lovede hinanden. Og det var forskellige ting, som de gjorde, hvor de gjorde noget ondskab. Og det står, at de gjorde ondskab, og det stod, at Gud var ked af det, når han så mennesket før med oversvømmelsen. Men her, Gud er ikke vred. Fordi, jeg vil argumentere for, at de har ikke syndet. Hvad kan vi sige, at Gud er? Vi kan se, at Gud er bange. De følelser, som normalt bliver vækket hos Gud, når mennesker gør noget forkert, der er vrede, eller at han er ked af det. Men her kan vi se, at han er bange. Gud går ned og kigger og siger, åh nej, hvis de fortsætter på den måde, er der ingen grænser til det, de kan gøre. Så det er ikke sådan, at de gjorde noget forkert, men de gjorde noget farligt. Og det er det, som Gud skal reagere på. Og hvad er det, som er så farligt og forkert i det, de gjorde? Jeg tror, det ligger inde i historien, hvad det, de gør. Historien ligger i en sammenhæng. Det er midt i en lang opbremsning om, hvordan mennesken blev spredt over hele jorden. Vi kan godt gætte, at mennesker i den tid kunne ikke forstå, hvorfor er det mennesker med forskellige farver og forskellige sprog, som ikke kan forstå hinanden. Og det var virkelig et mærkeligt koncept. Hvis alle kom fra samme kilde, fra samme person, så skulle de have noget til fælles. De skulle ligne hinanden mere. Så de undrede sig, hvad er det med de forskellige. Og Toren kom med en svar på, hvordan er det, at mennesker har spredt sig over hele jorden. Midt i den historie, efter vi har læst en lang række med alle de navne fra Noas børn, som kommer igennem hele kapitel 10, så kommer den historie, og så efter det, så fortsætter vi med endnu mere at sprede rundt. Vi har Shems børn. Vi har først med hele vejen til Shem. Det kommer fra Noa til Shem. 10 generationer, så kommer Babeltårnet, og så er det også 10 generationer mellem Shem og Abraham. Så det har sådan en sammenhæng, og forbindelsen er hele ideen om, at folk har forskellige sprog. Det er flere, som siger, at hele den historie skulle komme før kapitel 10. Fordi før kapitel 10, så talte alle et sprog, og så da de blev spredt, så de udviklede til forskellige sprog.
Babeltårnet er en historie, som forklarer den fortælling. Og, ja, og på den måde er det bare den forkerte placering til det historien. Jeg vil kommentere, at det er forkert. Jeg synes, at historien kommer med vilje, efter det allerede sket. Man kan også forsigtigt argumentere for, at ind i den lange historie, det som alle springer over, fordi det er kedeligt at bare læse en opbremsning med navnet. Men når man læser kapitel 10, midt i hele fortællingen af opbremsningen af, hvem er de forskellige figurer, han gik der, de forskellige navne, så kommer en historie. En meget kort historie. Det står i kapitel 10, vers 8. Kush yaladet Nimrod, hu echel yot gibor ba'aretz. Så fik Kush søn Nimrod, han var den første til at tilrende sig magt på jorden. Og der står et eller andet om ham, så pludselig skal tårnet fortælle os om ham, det er Nimrod. Vi ved ikke noget som helst om ham. Det står, at han var en, man har sådan en sang, man plejer at synge om ham. Han var mægtig jæger for herren, derfor siger man en mægtig jæger for herren som Nimrod. Nimrod er den, man brugte i sin tid. Ja, du er så stærk som Nimrod. Det bliver til en stor fortælling. Men man siger ikke, hvorfor? Hvad gjorde det der Nimrod, at han var mægtig? Det, Toren fortæller ikke noget som helst. Men tilføje, var det her reshit mamlachto, oprindeligt bestod hans rig af Babel, Babel, Erech, Akkad og Kalne i landet Shinar. Og det er meget relevant. Fordi navnene her, som kommer frem, er de samme navne, som vil komme efter. Vi har navnet Babylon. Og de forskellige lande er inde i et sted, som hedder Eret Shinar, Shinars land. Og vi kigger på vores historie, så står der, at de flygtede fra øst og fandt en dal i Shinars land. Og jeg sagde, hvem var de? Toren valgte ikke at fortælle. Men hvis I kigger på, var det lige før en, som var anderledes end alle andre. Alle andre havde kun et navn og et sted. Han var den første, som havde en rig med forskellige byer. Ikke kun en landsby med deres sprog og kultur, men han lavede sådan en lille imperium. En rig. Og det vi kan også vide, at han kommer fra, han var søn af Kush. Og Kush ved vi godt, kan vi godt placere, Kush er Etiopien. Så det er Afrika. Babylon ligger Mellemøsten. Så han flygtede. Måske er det en henvisning til, at den person, og hvis det var det, som jeg vil fortælle, er det ikke så spændende at sige, okay, måske var det i Nimrods tid, at den historie skete. Men jeg tror, der ligger noget dybere i det. Fordi alle de andre, som Toren fortæller os, blev spredt til deres familie, deres tunger, i deres lande. Toren beskriver, hvad en, jeg ved godt, man skal ikke blande med en national stat, men noget lignende til, hvad en nation er. Hvor man har et folk, som har en fysisk, de er genetisk forbundet som et folk. De stammer fra de samme mennesker, som er giftet med hinanden osv. De har et sprog, som reflekterer selvfølgelig meget mere end kun ord, men sprog, det er kultur og alt det, det indbærer. Og en geografisk område. Så det som på mange måder sammenligner den nationale stat og den forståelse, vi har af verden indtil i dag. Undtagen den gruppe. De flygter fra øst, og de bygger en rig. Når man kommer til en rig, så prøver man at forbinde folk, som ikke nødvendigvis har noget at gøre med hinanden. Og det vi kan sige her, at det store forskel mellem dem og alle dem, vi læste op til nu, det er, at de andre har haft navne. De har ikke et navn. Hvordan ved jeg det? For det er det, de selv siger. De siger, at vi skal skaffe os et navn. Naselanushem. Formålet med at bygge tårnet, det er at skaffe os et navn.
Det betyder, at de har ikke et navn. Alle andre op til nu, hvad navnet er udgangspunkten. Og her, ingen navn. Hvad prøver Toren fortæller? Jeg tror, det er en fortælling om, hvordan mennesket udvikler sig. På mange måder kan man måske sammenligne det mest med nu deres USA. And the home of the brave and the free. Korrekt? Mener om brave. Nimrod, han var den første brave. Gibor. Det er ordet. Hvad er brave på dansk? Det er modig. Ja, modig. Det er modige og det er frie mennesker. Og når man flyttede til USA, hvorfor gjorde man det? Hvorfor flyttede man til Amerika først? Fordi man ville have nye muligheder, hvor min fortid spiller ikke længere en rolle. Vi kan skabe en nyt fremtid. Og der er grund til, at vi kigger ikke, hvem vi er, bliver ikke defineret gennem, hvor vi kommer fra, men kun gennem det, vi kan blive. Det er hele den amerikanske fortælling. Rigtigt? Alt er muligt, uanset hvor du kommer fra, uanset hvilken religion, du kan alt, når du kommer til USA. Det er i hvert fald ideen. Jeg ved ikke, hvis de lever op til ideen, men det er ideen. Jeg tror, de gør det samme. Den gruppe mennesker, som gider ikke være dem, de er. At være defineret af fortiden. De vil gerne definere sig af fremtiden. Og så finder de ud af, at når folk samles med et sprog, rigtigt? Uanset hvad du kommer fra, i det har vi jo i verden et sprog. Alle skal tale engelsk. Når folk har et sprog, så kan de sammen koordinere og skabe nye opfindelser. Og det ved vi er rigtigt. Hvordan ved vi det er rigtigt? Fordi vi ser det i dag. Når folk kan samarbejde, når man kan bringe de største de største tanker, de klogeste med rundt omkring i verden, når man bringer dem sammen, så kan man få bedre resultater. Når de taler samme sprog, det hjælper med at skabe en bedre resultat. Så kommer Gud og advarer. Og han siger, ja, det er rigtigt. Det kan man godt. Men det er farligt. Det er ikke forbudt. Ikke lavet en forbrydelse. Det er ikke en synd. Men det er farligt for mennesket. Fordi det, man gør her, det er, at man sletter, hvem man er, for at nå en fremtid. Hvorfor skal de bygge en by og en tårn? Fordi de vil sikre, at folk ikke spreder sig. De ved, at deres magt er afhængig af, at de er samlet så mange som muligt. Og at alle taler samme sprog. Det er det, de er afhængige af. Så de er nødt til nu at skabe et navn. Ikke at kigge på, hvilket navn de har, men skabe et navn. For at bevare muligheden til at nå alt. Og jeg vil forsigtigt sige, eller ikke så forsigtigt, vil jeg sige, at det er præcis det, som vi ser med et land som USA. Som jeg på en måde er en super god ting, hvor virkelig alle har en mulighed. Alle har en chance. Og når man har en chance, når alle har en chance, så kan man også alt. Man kan, hvad siger de? De bygger en by med et himmel op, med et tårn op til himlen. Fordi de ved godt, hvad betyder det at nå himlen. Og der vidste også amerikanerne nøjagtigt, når de prøvede at nå månen. Det var ikke fordi, de havde brug for et eller andet der. Men det var en samlingsting. Det var sådan, det var en kamp mod russerne, mod Sovjet. Det handlede om at vise vores magt og have sådan en samlet stolthedsprojekt, som skal sige til alle, hvem vi er. Og det var præcis det resulterede med. De blev så mægtige og stort, at ingen kan nu stå længere i vejen. Vi alle går med alt fra vores mobiler, tøj. De har skabt alt det, vi gør i dag. Og det er det, som Toren advarer imod.
at de er der rigtigt, at man kan nå alt. Men hvem har sagt, at det er vores formål? Den der teknologiske udvikling er ikke, det er ikke fordi jeg er imod teknologisk udvikling. Det er tilladt at have en teknologisk udvikling. Det er helt fint. Men den skal være noget, man kan styre. Vi kom i dag, nu endeligt, kommer alle de store, de klogeste mennesker på jorden og siger, det er faktisk virkelig farligt at lade de der artificial intelligence, AI og machine learning og alle de der ting, at lade den gå frit, fordi det er farligt. Vi skaber noget, som er vores egen ødelæggelse. Og det er ikke, fordi de er bange for nogle teoretiske scenarier. Det er, fordi det er allerede. De der ting, de har allerede begyndt at definere os, uden at, selvom vi ikke vil det. Og det er præcis den ting, som måske er for sent. Gud er bange. Fordi han ved godt, at det er et eller andet punkt, at når man har krydset den, så er det ikke ingen vej tilbage. Så er nødt til at blande sig og forvirre deres sprog. De skal gå tilbage. Det skete til Rom. Hvem ved, måske vil det også ske til USA. Men det er noget, som vi har brug for som mennesker. Fordi denne udvikling er en udvikling, som sker på bekostning af mennesker. Fordi mennesket bliver slettet. Mennesket bliver en redskab til den teknologiske. Vi tjener den teknologiske udvikling, i stedet for, at den teknologiske udvikling skulle tjene os. Og det er den store fare, som jeg tog Toren advarer imod. Og i stedet for at finde deres synd, så er det der, vi skal finde, hvad det er, som Gud er bange for, som vi skal måske også prøve at tage til os selv i dag, og forstå, hvad er det, som kan være en far, og måske er allerede en del af vores virkelighed. Jeg tror, at vi skal er ved at nå det tidspunkt, hvor vi skal slutte. Det var jo en fantastisk udlægning af Babelstårnet, synes jeg. At den der, jo, jeg har nok tænkt sådan lidt med det globaliserede samfund og sådan, ikke, men alligevel med det her med det erindringsløse, det havde jeg slet ikke overvejet i forbindelse med Babelstårnet, at vi gerne vil leve i et samfund, der er uden bevidsthed om, hvem vi er, uden erindring, uden historie, for at kunne skabe nyt. Og der er en myte her, som altså fortæller noget om faren ved det, og at det er jo fantastisk spændende udlægning. Jeg ved ikke, fantastisk, det er lidt skræmmende. Det er en skræmmende myte i den forstand. Det er klart, det er det. Men der er også meget, der er skræmmende i den tid, vi lever i. For nu, jeg tænkte sådan set også, at når man så hører det, at vi er fælles om at kunne noget, også globalt set, det vil jeg sige, det kan måske også være vores redning i forhold til alt, hvad vi står overfor med hensyn til klimakatastrofer og mange andre ting. Vi kan jo ikke gøre det hver for sig. Der må man håbe på Guds hjælp, men også, man kan næsten ikke se, at det, at det også er en fælles bestræbelse. Altså, jamen, jeg tror, Gud venter på os. Det er nok Gud hjælper ikke dem, som ikke hjælper dem selv. Det kan være. Ja. Jeg vil sige tak for en meget spændende eftermiddag. Og altså udlægning af fortællingen om Edens have og Babelstårnet, og vi er noget omkring omskæring og mange altså ting. Vi skulle tale om forskellige myter, ikke kun én, så det er mere et billede, fordi man kunne sagtens gå og grave ned i hver eneste historie længere tid. Så. Det var virkelig spændende, og tak fordi du kom og fortælle om, hvordan det er jødisk tradition og er blevet fortolket, og hvordan du tænker i forhold til de her myter. Næste gang, der kommer Thomas Hoffmann, som er professor ved det teologiske fakultet, men arbejder med islam og forsker i Koranen og muslimsk religion. Og han vil fortælle om myternes betydning i Koranen. Og det er altså den 20. maj kl. 14.30. Der er det sådan, at der er kommet flere lempelser end nu. Så formodentlig vil vi kunne sidde i Trinitatis Kirke med en pæn afstand og høre foredraget. Og
så må vi se, om vi også transmitterer det online. Det er jeg ikke rigtig klar over nu. Men gør endelig det for en sikkerheds skyld at gå ind på kirkernes hjemmeside, altså www.trinitatiskirke.dk eller www.domkirken.dk. Ja. Gå ind og se præcist, hvordan det vil ske. Men noget vil ske den 20. maj kl. 14.30, hvor Thomas Hoffmann kommer. Og så vil jeg sige, at det foredrag, I nu har hørt, det vil lige blive liggende en uges tid, sådan at I kan gå ind, hvis nu I har en god ven, I tænker, at det skal vedkommende også høre, så kan I anbefale det, og så kan man høre det en gang til, eller en anden kan høre det. Tak for i dag.